Nu skal vi have en rigtig lystfiskerhistorie. Sådan en om en kæmpe fangst, der næsten ikke var til at hive i land. Ferskvandsakvariet Aqua i Silkeborg modtog for nylig en ål af ekstraordinær stor størrelse, fanget i Sønderjylland. Den vejer 2,5 kilo, så den er blandt de største ferskvandsål, der er fanget herhjemme, og foreløbig er den indkvarteret i Aquas karantæneafdeling. Den kommer fra en mose nede ved Hovslund, som ligger nordvest for Aabenraa. Og det er Allan Mathiasen, der har fanget den dernede. Ja, vi har taget herned for at fiske suder, mig og så en kammerat. Og da klokken så blev 9:30 om aftenen, så fik jeg pludselig hug. Og jeg gav modhug og blev så selvfølgelig vældig overrasket, fordi den var ikke til at flytte på. Og ja, først så troede vi, at det var en stor suder, der havde hugget på. Og vi snakkede jo om rekordfisk med det samme. Men der gik et minut, og så kunne vi godt mærke, at det var ikke nogen suder det her. Det fejlede det ikke som. Og lidt senere så kom den op i overfladen, og så kunne vi se, at det var en ål. Vi var så klar over, at den var stor. Altså når ålen den bliver så stor som den her ål, så lever den næsten udelukkende af fisk. Den har en bred snude, den har en meget stor mund. Den er simpelthen i stand til at sluge faktisk temmelig store fisk. Det ser ikke umiddelbart ud til, når man kigger på mundtøjet på den, men det kan den. Den har levet i en del år i den mose. Hvor mange, det kan vi ikke sige præcis. I hvert fald ikke så længe ålen er levende, fordi så skal vi ind og kigge på ørestenen, hvor vi simpelthen kan tælle den eksakte alder. Men et sted mellem 10 og 20 år, det er et godt bud. Om det er 12 eller 17, det kommer altså an på, hvor godt spisekammer den har gået i, og hvor lang tid den har gået der. Forklaringen skal jo nok findes i, at ålen ikke har kunne komme herfra. Den er blevet sat ud her engang for cirka 15 år siden, så vidt jeg kunne finde ud af. Og den har så simpelthen bare været tvunget til at blive her, fordi der i nærheden af søen løber der ingen vandløb eller drænkanaler, som den har kunne snuse sig frem til. Og så er der jo også den ting, at søen den er ikke blevet fisket overhovedet i de foregående 15 år. Og det betyder jo naturligvis også noget, at ålen ikke er blevet fisket op, inden den har nået den størrelse, den har. Den er i karantæne nu. Hvorfor er den det? Det er den, fordi at Danmark er geografisk inddelt i forskellige sygdomszoner, hvad angår fiskesygdomme. Og for at vi kan tage den fra Sønderjylland og herop i Gudenåsystemet, som akvariet tilhører, så skal den gå i karantæne, sådan så vi er sikre på, at vi ikke flytter fiskesygdomme fra Sønderjylland op i Midtjylland. Så derfor er den formelt i karantæne, og der vil altså gå nogle måneder inden, at man kan se den her udstilling.